Intrastat del 1. Opsætning. Mange virksomheder indberetter deres import og eksport af varer til Danmarks Statistik. Denne indberetning kaldes Intrastat. Den samlede statistik beskriver Danmarks varehandel med de øvrige EU-lande. Hvilke virksomheder, der skal indberettes til Intrastat, bestemmes på baggrund af oplysninger indgivet til skat på momsangivelsen samt tidligere periodes indberetninger til Intrastat. I Danmark indberetter man hver måned, og rapporten skal indleveres til skattemyndighederne. For at kunne generere rapporten til Danmarks Statistik, skal man bruge Intrastat-kæden. Krævede og valgfri opsætninger. Intrastat opsætning. Intrastat klæde typer. Varekoder. Koder for transaktionsarter. Transportområder. Nettovægt på varen. Man kan også konfigurere transaktionsspecifikationer, områder, indførsel, udførselssteder. Jeg vælger forstørrelsesglasset i øverste højre hjørne og skriver lande, landeområder, og her under Intrastat-koden kan man se koden for de enkelte lande. Jeg trykker tilbage. Vælg forstørrelsesglasset i øverste højre hjørne. Skriv Intrastat-opsætning og vælg Intrastat-opsætning. Siden Intrastat-opsætning bruges til at aktivere Intrastat-rapporteringen og angive standard for den. Man kan angive, om man vil rapportere Intrastat fra leverancer, udførsel, eller tilgang, modtagelse, eller begge afhængig af de tærskelværdier, der er angivet af lokale regler. Man kan også angive standard transaktionstype for almindelige og returnerede dokumenter, der bruges til arten af transaktionsrapportering. I Danmark skal vi rapportere modtagelse og leverancer. Hvis vi ser på standardtransaktionstypen, kan man udfylde for eksempel med almindelig køb, og standardtransaktionstype returneringen kan man udfylde med almindelig køb og salg. På båndet vælger jeg opsætning af Intrastat kontrolliste. Når man kører udfyldt transaktionskæden, kan du køre handlingen Intrastat kontrollister for at kontrollere, at alle oplysningerne i kæden er korrekte. Obligatoriske felter, som du har angivet her i opsætningen af intrakontrollisten, og så mange værdier vises i fejl- og advarselsfaktaboksen på siden Intrastat-klæde. Jeg går tilbage, og jeg går tilbage. Jeg vælger forstørrelsesglasset i øverste højre hjørne og skriver Intrastat-klæde type og vælger Intrastat-klæde type. Vælg naviger og type og navn. Her har vi Intrastat-klæde navne, og hvis man indrapporterer hver måned, skal man oprette en klæde hver måned. Jeg går tilbage og tilbage. Jeg vælger varer og søger efter en tilfældig vare og går ind på varen. Herunder panelet lager er nettovægten registreret.
Jeg scroller ned, og her under panelet Omkostninger og bogføring er varekoden registreret. Jeg trykker på rullemenuen, vælger komplet liste, og her er varekoderne, som er registreret i vores system. Man kan online finde flere varekoder, hvis disse ikke passer, og oprette nye varekoder ved at vælge ny på båndet. Jeg trykker på knappen Annullér og går tilbage og går helt tilbage til rollecentret, hvor jeg vælger indkøb, købsordre. Jeg vælger ny på båndet, indsætter kreditoren. Jeg scroller ned. Her under panelet Udenrigshandel kan man se, at transaktionsarten allerede er sat ind, og det var fordi, at vi i Intrastat-opsættet satte den ind som standard. Den kan selvfølgelig ændres, hvis man vil det. Så er der transportmåder, og der kan man indsætte de måder, som der er registreret. Både med hensyn til transaktionsart og transportmåder kan man indsætte nye måder ved at vælge ny og indsætte en ny måde. Dette var om Intrastat-opsættet. I den næste video vil jeg beskrive Intrastat-processen i salgs- og købsdokumenter. Tak for denne gang.